er vi til speeddating arrangement. Vi har startet med lidt lækker spare ribs, og nu er eleverne rundt og speeddate med hinanden, snakker lidt om nogle forskellige ting, nogle forskellige emner. Så det er aftens projekt, at vi skal lære hinanden at kende. Speeddating for mig har været meget lærerigt. Man lærer personer at kende på en helt anden måde. Det er super fedt at også lige få styr på navnene på de forskellige på holdet.